Sikkerhedsbrud, opdagelse af et indbrud. Vil du have røveriet til at fortsætte? Jo da. Ved, måske ikke. Jeg kan ikke tro det. Du kan lide denne. Tag grin. Det var ikke rigtigt. Kom nu afsted alle sammen. Trevo var en drilsk lille dreng. Han vidste ikke, hvordan man gør pæne ting. Nej, men det gør du ikke, men du var det ikke, vi kun. Stille. Hørte du det? Stille, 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 stille. Jeg sagde stille. Fedt. Hvor er du? Kunne det være? Hent selv. Sejt kunne det dog være mit værelse, Elin. Byg Doro. Nikolaj, hvad fanden skete? Hvad er straffen? Stolt af at være. Rør ikke ved noget, børn. Du kender mig ikke. Jeg hader det her. Kunne du tænke dig denne lige der? Utroligt ret du forstår. Hold det lige her. Du ser ikke smagfuld ud. Ikke nu mit løfte. Nu giv det ned. Det er helt mig selv hver dag. Måske ikke. Kom nu i gang alle rettigheder.